Som mor til to små piger tænker jeg jo som mange andre. Skal jeg give Panodil til mine børn, når de har feber? Er mælk overhovedet sundt? Skal jeg lade dem HPV-vaccinere? Og kan mæslingevaccinen give autisme? Når selv etablerede medier som TV2 de holder liv i myten om HPV-vaccinens bivirkninger, og politikerne de også åbent undergraver lægeforeningens anbefalinger, som vi jo så det i sagen med medicinsk cannabis, så er det jo klart, at tilliden til sundhedsautoriteterne er faldende. Det har givet plads til alternative teorier og til konspirationsteorier. Så når jeg går ind på nettet og søger svar på mine spørgsmål, så er det selvbestaltede eksperter, der giver mig svarene på basis af mavefornemmelser og egne erfaringer. Det er jo et stort problem, der kan vise sig at have fatale konsekvenser for min sundhed og mine børn. Udover at være mor, så er jeg også læge og forsker. Og vi fagfolk, vi har jo også et ansvar. Vi skal turde gå ind i debatten og argumentere for vores faglige viden. Vi skal udfordre alle de alternative kilder, og så skal vi formidle vores viden i et letforståeligt sprog. Det er vores demokratiske pligt som forskere at formidle, hvad det er, vi ved. Jeg er blevet en del af foreningen Læger Formidler. Der er en gruppe af læger, der formidler viden om børnesygdomme til småbørnsforældre gennem sociale medier, podcasts og foredrag. Og vores mål det er at skabe mere tryghed hos småbørnsforældrene ved netop at give dem let adgang til dokumenteret viden og anbefalinger fra sundhedsvæsenet og gøre det hele i et let forståeligt format.